Hej, mit navn er Henrik Andersen. Jeg har levet af affiliate marketing i en hel del år efterhånden, og har arbejdet med SEO og linkbuilding siden 2008. Mit speciale er efterhånden blevet at drive niche websites inden for affiliate marketing. Men som et biprodukt har jeg nu også startet linkshop.dk. Det er kvalitetslinks til en rigtig, rigtig fornuftig pris, fordi du køber direkte hos mig, som er udgiveren af websitet, og dermed skal du ikke igennem en mellemhandler. Og en anden fordel det er selvfølgelig, at det er sites, der er lavet med henblik på at tjene penge på affiliate marketing, og dermed emnemæssigt er det niche websites, hvor der ikke bare bliver publiceret revl og krat på. Så du kan altså forvente, at mine sider de handler om et specifikt emne, og ikke bare publicerer hvad som helst. Lad mig lige kort vise dig systemet. Du kan gå ind på linkshop.dk, og her vil du kunne læse lidt mere om de forskellige muligheder, jeg tilbyder. Du kan lege forsidelinks for 1, 2 eller 3 år. Du kan købe klassiske artikellinks. Det er de 2 gør det selv muligheder, jeg har. Ved at klikke på opret en profil herop, så kan du se mit system, du kan se alle mulighederne, og så kan du beslutte dig for, om du vil lægge en ordre på enten leje af forsidelinks eller klassiske artikellinks. Hvis du har en firma hjemmeside, en webshop eller et affiliate website, og ved at du skal bruge links for succes med SEO og linkbuilding, så kan du også tegne et abonnement på linkbuilding. Det er for dig, som gerne vil have, der sker noget løbende, men som ikke selv har tid eller måske evner til at vælge det, der er mest relevant. Jeg har over 2.300 hjemmesider, så der bør være noget for en hver smag, og der vil nok også løbende komme flere til. Lad mig lige kort vise dig systemet. Du klikker opret profil, og så kommer du ind, efter du har oprettet din profil. Jeg har jo en i forvejen, så jeg er logget ind. Så kommer du ind og kan se systemet. Så er der 2 produkter, du kan bestille. Det er artikellinks eller forsidelinks. Forsidelinks det er noget, du lejer for 1, 2 eller 3 år ad gangen. Når du har fundet et website, enten ved at bruge kategorifiltrering, eller ved at søge specifikt, eller ved at sortere på pris, eller trafik, eller DR, så kan du finde dem, de websites, som du ønsker. Hvis du nu gerne vil have et link herfra, så klikker du bare køb, og så indtaster du din fulde URL her, som du ønsker linket til. Du vælger en udgivelsesdato og en legeperiode. Læg i kurv. Og når du har puttet nok i din kurv, jeg mener, der er en grænse på 1000 kroner, man skal købe for, så gennemfører du bare købsflowet, ligesom hvis du handlede på enhver anden ting på nettet. Men bare husk forskellen på artikellinks og forsidelinks. Det er altså 2 forskellige produkter, men bestillingsprocessen er nogenlunde det samme. Lav en profil, læg en ordre, test det af. Det burde virkelig være value for money, og der burde være noget for næsten enhver smag.